Nå. Hvad siger Klub? Ej, det er bare utroligt. Ja. Altså, det er så træls. Vi skal altid vente på den. Det er hver gang. Det er matematiklærerne, ikke? Altså. Er det tysk tid, eller hvad er de kører på? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Altså, vi når ikke en skid, når de der to hoveder, der de ikke dukker op. Nej. Nå. Ja. Nå, er der noget i forhold til dansk? Der er altid dansk. Altså, der er altid en masse i forhold til dansk. Nå. Nå, der kunne den første være. Ja, den er på skid. Ja, du har jo ikke lukket døren endnu. Smart, du lukker selv. Ja. Ja. Og hvad er der, Michael? Jamen, det var matematikhold, altså. Det er bedre, man driller med skrift. Altså, jeg ved godt, det er måske ikke altid helt perfekt, men jeg prøver det mindste. Men så sådan noget som Linus og Philip. Hvad man køre? Hvad siger du til dig? Jeg siger bare, skriv en kram. Ej, det er også, altså, jeg tror ikke, de mener det. Ved du hvad, de er jo faktisk i bund og grund, de er nogle virkelig gode drenge. Og Michael, du kan ikke sidde og tude hver gang, vi har teamet. Det er du ikke. Altså. Det er bare så blevet vane, Michael. Ja. Du er ikke sidst var det de der billeder, du var nede over, ikke? Det var også noget med din frisyr, eller... Nå, nej. Det duer ikke, vel? Og hvor, altså Camilla, hvor bliver hun af? Ja, hun står stadig og snakker deroppe. Ja. Selvfølgelig kommer hun. Ja. Hvem har hun faldet i snak med? Altså, så kan der gå en 3 år, hvis det er Nicoline og Amalie og Christine. Altså. Jo, altså, det er jo dem alle sammen. Så kan man også lige høre, hvad de har lavet i videoen. Altså, det er jo alle de der ting. Ja. Det er fedt, at vi laver den der udvikling om hele tiden. Undskyld, jeg kommer for sent. Men ja, eleverne, de taler altid med mig. Ja, vi snakkede godt om, at vi sikkert havde fået fat i, ikke? På vej hernede, ikke? Jo, men det er sidste time med. Ja. Ja. Der stod endnu så spæt komst. Åh, en schuldig unge. Nicht so sauer. Ja. Warum hast du über deinen Beruf ja, gesprochen? Das ist nicht betroffen. Das weiß ich nicht, aber es gibt viele Schüler. Nå, ja. Vi fatter ikke en skid, når I gør det der. Undskyld. Jeg tænker ikke engang over, når man snakker tysk. Sådan, ja. Ja, det går meget. Ja. Snakker dansk nu. Jo, jeg skal bare lige godt. Nå, okay. Det er super. Ja. Det er jo ligesom eleverne, de er også bare sådan fuldstændig optaget af det faglige. Altså, sådan er de jo også bare, ligesom I er. Vi skal fokus på det gode der. Vi skal spørge noget af de gode ting, de gør. Det er en god overgang. Ja, de er lidt misforstået, ikke? Det er jo, det er de faktisk. Altså, når jeg kommer op, så er de altid klar med det samme. Begejstring. Altså, jeg behøver aldrig sige, at de skal komme ind. Og... Der er ryddet op. Der er altid pænt. Ja. Også, det, Altså, det er så de bare, altså, engagement i altså, mundtet er bare, det er jo helt vildt. Altså, hvis alle der sådan lærer bare vidste, hvordan det var. Og, en skov og hænder. Man ved ikke, hvad man skal vælge. Jeg var også, altså, jeg var lidt betænkt ved den sofa til at starte med, men altså, det er da virkelig slået til skamme, fordi den misbruger de ikke, og det er hyggeligt, og der er ikke nogen, der ligger, altså det... Nej, det er ikke de sætter sig ud pænt og sidder og arbejder, altså jeg har aldrig kendt mig ind, det er virkelig imponerende. Jeg synes også, mange andre af de ældre overgang, de har været sådan lidt småbeværelse i de der spil, de har kørt, og det, når man bare siger, de her elever, vi har en hel klasse, de er meget mere sådan smart lygtige, de ved, hvor grænsen går, og... Også når man sidder og spiller med dem, at de ved også, hvad man skal spørge en lærer, og hvad man ikke skal spørge. Fuldstændig. Altså. Det er så fedt med en overgang, der kender den grænse. Ja. Det er jo det. Jeg har også lagt mærke til, at der aldrig været en bold indenfor. Nej, vi tænkte også på, der ligger 3 bolde, de bare kunne tage, og der er aldrig nogen, der tager dem. Nej, og hvis de godt tager dem pænt under armen og går ud med dem. Lige præcis, ikke? Og kostene står, hvor de skal, og her den anden dag, der er to flere eleverne, de kommer simpelthen i forkøbet, og så sagde de, ved du hvad, Camilla, skal vi ikke lige hjælpe med at rydde op? Ja. Jeg nåede faktisk ikke at reagere, og så var der 3 elever, der stod på rart. Og det er typisk. Det er lige så dejligt at kunne sige det, ikke? Altså, sådan en fælles besked. Ja. Men du bliver så glad. Jamen, det gør jeg. Men også, altså, det må jeg indrømme, det har jeg ikke prøvet mange gange. Men altså, jeg har jo billedet af, at det er lidt nogle bullerbasser, ikke? Jo. Altså, det står bare virkelig, fordi jeg er så rolige. Ja. Altså, så er det ikke det, vi sådan ligesom skal have frem sådan de sidste par uger, ikke? Det der med, at de faktisk er nogle engle? Altså, jo, det er det. Det er det. Altså, flere af dem kunne have vinger. Ja. Altså det kunne de. Det kunne de. Og en glorie. Ja. Fordi jeg vil faktisk have svært ved at vælge, hvem der gør det bedst. Ja. Men det er faktisk rigtigt. Ja. Der er jeg virkelig også tom. Det er du. Ja. Ej, det er lidt synd, jeg er så misforstået. Og det er ærgerligt, og det jeg håber vi lige kan vende her til sidst. Fordi de er faktisk voldsomt misforstået.
Det kan være, at vi endda kan, vi kan nå at slag bingo mere, inden at vi stopper. Jo, ja. Det godt, vi har du nogle gaver, du kan give nogen med? Det kan jeg købe. Jeg tror, det er vigtigt lige, fordi jeg tror, vi bliver nødt til at have nok på lager. Jeg tror, du kan ikke bare nøjes med det, du køber. Nej, altså, men de har jo 17.000. Det skal være sådan, der skal også være sidepræmie. Åh altså, ja, det er rigtigt. Skidepræmie. Også, det jeg ved jeg ikke. Men de har jo 17.000 tilbage, så jeg tænker, hvis jeg bruger omkring 2.000 nu her. Ja, på bingo-præmie. Ja, så må det være okay. Ja. Så har de 15.000 til to dage, det må være okay. 2.000 skal vi lige på en helt overgang. Altså. Ja, det er for lidt. Jeg synes 4.000. Fordi... Ved du hvad? Vi tager 4.000. Ja, det kan jeg godt se. Det er også et rødt tal, ikke? Jo. Men jeg tænkte på, skal vi ikke lige køre op en sidste gang med elevatoren, og så lige få tjekket ud, om alt er, som det skal være, og det ser lige så pænt ud, som vi plejer, inden vi lukker helt ned? Det er en god idé. Skal vi gøre det? Det er en god idé. Ja. Følger du? Ja, skal vi bare smutte op? Bare lade computerne stå. Nå, ja. Jeg tror, det ser meget pænt ud.